Glædelig jul, søskende. I år der blev det lidt anderledes. I sådan rent gavemæssigt forstand i hvert fald. Jeg var på noget stumpmarked her i november. For et par uger siden nu. For når jeg optager den video her, hvor jeg var afsted. Og de her messecentre, ikke også, de var bare stoppet op med boder, hvor du kan købe alt. Alt simpelthen bare. Og jeg ledte, og jeg vidste ikke, hvad jeg ledte efter, og jeg vidste ikke, om jeg skulle købe noget til jer, noget til nogen, eller til mig selv, eller hvad jeg skulle gøre. Men så kom jeg om ved de her figurer her. Altså, jeg blev fuldstændig taget tilbage i tid, da jeg så dem, og blev utrolig rørt. Jeg blev utrolig rørt, da jeg stod foran dem, og var bare sådan lidt, det her det er jeg nødt til at skal have. Men det var fordi, det mindede mig om jer. Og det mindede mig også om vores tid nede ved bedstemor og sådan nogle ting. Altså hele det antikke i det og sådan nogle ting. Det er jo Binger Grøndal figurer. Før det var, at Royal Copenhagen overtog dem. Så det er sådan nogle antik nogen. Det var før Royal Copenhagen sågar. Så det er nogle gamle nogen. De er noget helt specielt for mig, og jeg håber også, de vil blive noget lidt specielt for jer. Så endnu en gang rigtig glædelig jul, og glæder mig til, at vi skal have en dejlig aften. Glæder mig til, at I skal have det her og se det her og det hele. Kastanjeminder, omstændigheder, guldbelagte øjesten og tristens vilde forstand blev til kærlighed blandt søskende. Forskellighedens kaliber findes i utal. Historier for børns ben, der løber i forskellige retninger, men alligevel mødes de på samme perron. Tre små, der famler i hverdagens tusmørke. Skumringens lokomotiv farer i forvejen. Stjerner lyser klare i den sorte nat. Sæt jer ved mig på dæmringens station. Vent tålmodigt på grydets morgentog. De samler kastanjeminder. Ungdommen falder på efteråret for allerrettens gamle sommer. Trammerusk. Vi vil aldrig føle os hjemme i vinterens brumme, så lad ikke en ulykkeskald indkapsle alt, den lykke, der blomstrer til forår. Solens skarpe stråler blænder, men ikke nær nok som det elskværdighedslys i skinner. This my excavation to days cool. I tænker måske sådan lidt for jer selv, men hvorfor? Men det skal jeg fortælle jer. I år 2011, jeg malede et billede til mig, faktisk den 2. februar. Et billede, som skulle minde mig på alle de gode øjeblikke, vi har haft sammen, små som store. Og I gav mig det billede, måske på det tidspunkt, hvor jeg manglede det allermest. Det er et billede, der betyder utrolig meget for mig. Og jeg tænker også, at selvom hverdagen måske ikke er helt ens for os alle sammen, så kan man sgu godt glemme det lidt i farten. Så nu synes jeg, det er min tur til at minde jer på lidt af det gode. On your back with the wrecks as the stacks you low. On your back with the wrecks and the stacks you low. On your back with the wrecks and the stacking you low. Det fede ved jer er, at man altid kan regne med jer. I er nemme at snakke med, I lytter og I guider. Noget jeg sætter enormt meget pris på. Jeg føler jo samtidig, at jeg har enormt meget lort, jeg lukker ud, og jeg har brug for hjælp til. Det er ligegyldigt, hvad det er. Om det er hverdagens tumult, om det er kriser, om det er irrationelle tanker eller bekymringer, så kan jeg sgu altid regne med jer. Og det er faktisk ikke alle søskende, der kan det. Det er ikke alle søskende, der har så et bånd, som vi har, og det er utrolig værdifuldt, og noget, man virkelig ikke skal tage for givet, og det har jeg aldrig gjort. Det vil jeg aldrig gøre. Specielt også, hvis det er sådan noget som med arbejde og ansøgning og sådan nogle ting, så ved vi i hvert fald, Søren, at du har sgu altid nogle fif, du kan komme med. Og dem kan man sgu altid regne med. Det kommer lige fra leveren af, der bliver sgu ikke pakket noget ind der. Ja, altså det må man godt nok sige. Men som Mus også sagde, simpelthen lige spot on.
Ej, du er i dit cheerleader hjørne i dag, Søren. Jeg er helt tosset med det. Well, the pom-poms. Storebror. Det er guldkorn på guldkorn på guldkorn. Skriv det ned for helvede. Tag billeder. Who is recording this? Record. My memoirs are pouring out. Yeah. I keep throwing it down to hundreds of times. It's hard to find it when your mom is gone and you're drunk as hell. Ja. Sådan ser det nogenlunde ud indtil videre. The stacks you low. Back the racks and the stacks you low. Back the racks and stacking you low. I've been twisting to the sun. I needed to replace. Jeg ved måske godt, det er lidt much, alt det her, men I skal bare vide, at det her er en brøkdel af, hvad jeg vil gøre for jer, og hvad jeg vil give jer. Det er måske ikke altid, at I har remedierne, ressourcerne, til at give jer alt det, I fortjener, men jeg gør alt, hvad jeg kan. Det skal I aldrig være i tvivl om. I er jo mine øjesten, og bare den gave, I gav mig den vinterdag i 2011, det var noget så personligt, og det var noget så utrolig elskværdigt. Og det er jo noget, jeg altid gerne vil have gjort det godt igen. Jeg ved godt, jeg kan altid rådføre mig hos jer, men I skal også vide, I kan altid rådføre jer hos mig. Det må jeg aldrig være i tvivl om. Og hvis I er i tvivl om hvor, så skal I vide, at Det er på den anden side af Lykkebo. at jeg holder til. Der er altid kaffe på kanden, og der skal nok altid være en bid mad. I er altid velkomne hjemme hos mig, og jeg tager med glæden turen og besøger jer. Til hver en tid. Til hver en tid. On your back with the racks as the stacks you low. Under hele processen med med det her projekt her, så alle de billeder her tager mig jo tilbage til en meget, meget simpel tid. Bekymringerne var jo blandt praktisk talt det der med, hvornår skal man stå op, må man så længe, hvad skal man lege i dag, og er folk hjemme, og sådan nogle ting. Og det er lidt noget andet, end hvad det blev med sygdom og med voksenliv for den sags skyld. Men jeg savner godt nok den tid. Og det tror jeg, der er rigtig, rigtig mange mennesker, der gør. Savner deres barn og ungdom. Men jeg savner den virkelig også sammen med jer. Den tid, vi havde sammen. Så der kom hjem en weekend om måneden, og fra fredag til søndag, og vi hentede dig i Krav, og det var liv og glade dage, guld og grønne skov. Og jeg savner utrolig meget. Jeg håber, vi
får mulighed for at gøre lidt mere i igen. All my love was down in a frozen ground. Jeg synes bare, det er en fed skjorte. Kan I ikke huske, hvor den er fra? Det er også den på karneval. Den er fra Karneval, ja. Yeah. Yeah. Det var så fed en fest. I har sikkert lagt mærke til, hvorfor jeg har min karnevalsskjorte på hele tiden. Under hele videoprocessen, men det var en enorm stor oplevelse at have sammen med jer. Noget, der betød rigtig meget for mig. Men de går begge karnevaler faktisk. Ja, selvfølgelig. Også den der med Kildeparken og Søren med stivlis, som render rundt og spørger efter strøm, og ikke finder det, men alligevel ligger lige pludselig på jorden og triller rundt. Det var en fed oplevelse. Og vores Barcelona-tur. En helt fantastisk tur, som man jo ikke kunne ønske med nogen bedre end jer. Mus, der blev fuldstændig hysterisk, efter vi havde været i byen og skulle hjem. Og jeg prøvede at få hende til at kaste op. Og jeg så på samme tid også sympatikastet op. Jeg skulle slet ikke kaste op selv, men jeg tænkte, hvis det var, hun ikke havde lyst, og hun var bange for, at folk skulle se det, så kunne jeg da lige så godt gøre det sammen med hende og være et godt eksempel, som den bror jeg nu er. Sagrada Familia. Det er Pardon Peppers by Dance. Og ja, selvfølgelig vores prides. Det har også været helt enestående at have sammen med jer. Mus, du har altid været utrolig støttende omkring vores homoseksualitet, og vi har været så glade for, at du har gået med i de prides, og vi har virkelig altid haft en kæmpe fest sammen. Noget jeg også vil altid huske, og noget jeg også håber, vi får en del flere af. Fordi Pride er en stor ting for Søren og jeg. Vores Krakow tur sammen med far, alle fire, var også noget helt magisk. Vi har haft utrolig mange gode minder sammen. I det hele taget. Og mange flere. Og forhåbentlig får vi også mange flere. I skrev blandt andet på billedet, at det skal blive værre, før det kan blive bedre. Og det var noget, jeg skulle indse dengang, og det er noget, jeg erkender, og det er noget, jeg forstår i dag. Og det var lige så sandt, som det var skrevet. Og så skrev jeg også, at lige meget hvad der sker, vil du altid have en lille søster og en storebror, der holder af dig. Men det har jeg inderst inde aldrig været i tvivl om. Men selvfølgelig er det vigtigt, at I skrev det på billedet, så jeg kunne huske mig på det hver evig eneste dag. Når jeg har skulle lære, og noget I skal lære, og noget vi skal huske, det er, at se dig kun tilbage de dage, hvor du har glemt, hvor langt du er nået. Et lille citat, jeg har tænkt meget over, som jeg tror er meget vigtigt, vi alle sammen husker på. Både dig, Mus, og dig, Søren, og jeg også mig selv. There's a black crow sitting across from me. His wiry legs are crossed. He's dangling my keys. He even fakes a toss. Whatever could it be that is
stacks you low. Back direction, stacking you low. This is not the sound of a new man, or a crispy realization. It's the sound of the unlocking and lift away. Your love will be safe with me. Elsker Ja, jer. Jeg skal også, ja. hej. Hej. Hils alle mændene. Ja, hils alle mændene. Hej. Vi ses. Vi ses. Bare Bella. Bare Palla. Eller bare Museløs. Se. Se os.